Hej og velkommen tilbage. Det er tredje episode nu af Minecraft-serien her. Og lad os se, hvor vi slap. Jeg er lidt kvæstet lige nu. Men ja. Nå, jamen jeg var i gang. Vi var i gang med at lave mad her. Fordi vi var rimelig sultne. Og ja, det laver jeg ikke videre, når det er. Jamen jeg troede bare, den stod så bare kode. Shit, mand. Jeg skal lige ned ad nagt, de der kører det, og de skal... Okay, jeg prøver det. Jeg spiser lige for at være sikker på, at jeg ikke omkommer eller sådan noget. Sådan der. Ej, det vil gå nok blive mørkt nu. Shit, man. Og... vi kan godt lige nå ned ad nagt, de der kører det, inden at det bliver nat. Hvad hedder det sidste gang, der spurgte jeg, hvad de forskellige nye, de der tre blogs, jeg fandt var. Og det, som jeg ligesom kunne komme frem til ud fra jeres kommentarer, så er det egentlig bare til at lave nogle andre blogs med. Ligesom, ja, altså det kunne ikke rigtig, som jeg forstod, så kunne det ikke rigtig bruges til noget. Men det kunne godt være, at det var bare lige de kommentarer, jeg læste. At det var det. Altså jeg kunne ikke rigtig, jeg forstod det ikke rigtig. Jeg tror bare, det er til at lave andre blogs med de der... andesten og granit og det der var. Sådan der. Jeg skal lige nakke de to ud af de tre sidste her. Hold lige. Bliv nu her, din fede ko, mand. Luderko. Hvad glor du på, mand? Sådan der. Så skal vi tilbage igen. Inden at vi bliver helt fucket op af zombier. Normalt, når jeg spilte Minecraft førhen, så har jeg altid spillet shit. Fuck. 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 Ja, normalt når jeg spiller det, så har jeg ikke spillet med det. Med... Åh, så sneger det her op, mand. Skal jeg til at fjerne sne hver gang? Hold kæft, mand. Men normalt, når jeg spiller Minecraft, så er jeg normalt ikke spillet med... så er jeg altid spillet på Peaceful. På grund af, at jeg fucking hader at blive dræbt. Jeg skulle lige hurtigt se noget. Jeg hader at blive dræbt. Så... og jeg gør ikke det. Jeg tror ikke, der er noget menneske, der siger... Jeg kan godt lide at dø. For så kan det ikke snakke. Nå, men... der er en ting, jeg har sådan tænkt på. Jeg ved godt, det er overhovedet ikke noget Minecraft og sådan noget, men jeg læste om folk, der havde en der gerne ville prøve at blive spist. Jeg kan godt være sådan, jeg tænker bare sådan, hvorfor fanden vil du gerne prøve at blive spist? Så jeg, sådan, jeg synes, det er meget sindssygt sådan, at tænke sådan, det kunne være fedt, hvis du prøvede, hvis du vil spise mig. Så er der sådan, der er sider på nettet, hvor at folk de tilbyder, altså folk de, for det første, så folk selvfølgelig, der er nogen, der er syge i hovedet, og så tilbyder de sådan, jeg kan godt spise dig, hvis det er det, du har lyst til. Er det en anden farve, det der? Det kan jeg ikke se lige nu. Jeg kan godt spise dig, hvis det er det, du har lyst til, men der er kraftedeme også nogle sider, hvor folk de tilbyder at blive spist. Så sådan, hvis du er den rette for mig, så må du godt spise mig. Og altså, hvis du... Hvis man ikke sådan lige er en sart sjæl, så hvad hedder det, kan du godt prøve, det var trapperne, der skulle være der, så det skulle der ikke lige fjernes den der. Men så kan du godt prøve at gå ind og søge på det, fordi det er ikke noget pis. Der var sådan en sag, jeg tror det var i Tyskland for noget, nu glemmer jeg selvfølgelig lige at kigge på det, jeg skal lige hurtigt se, hvor lang tid kan man ikke se det sted. Og kun optaget i 4 minutter, og yes. Jeg skal bare lige holde øje med, hvor lang tid, så videoen, sidste videoen blev lige lidt for lang, nemlig. Den blev næsten 18 minutter. Nå, men altså, så er der folk, der tilbyder. Altså, der var en sag i Tyskland, mener jeg, det var, jeg læste om, hvor at der var en mand, der havde fået, hvor de var mødtes, der var to mænd, og ham, den ene, han havde tilbudt, at det var ham, der havde startet med at tilbyde, at han ville spises. Spises. Så havde ham manden her, han havde så, de havde så lavet en aftale om, at han kunne komme, og så de skulle mødes, og så
skulle han spise ham. Og det er meget sådan lidt mærkelig måde at mødes på, for at vide, at man skal spise den anden, men altså, de var så mødtes der, så havde de så drukket noget vin, og han er så, de havde så sammen bedøvet ham. Der skulle spise, så sidder de skadet pikken af ham, og så havde de siddet og spist hans pik sammen. Nok ikke været særlig stort måltid. Men så havde de spist hans pik sammen, og så var han så forblødt og besvimt der. Jeg ved ikke, om han allerede var død der. Var han nok. Jeg tror ikke, man kan leve særlig længe ved alt det blod, man taber. Men så havde de spist hans tisse med han sammen der, og så havde ham den anden så begyndt at patere ham og spise ham mere. Og jeg tænker bare sådan, okay, hvad fuck sker der for os, mand? Altså, eller ikke for os, men hvad helvede sker der for, at mennesker begynder at fucking æde hinanden, mand? Seriøst, mand, det er helt i orden, man gør det, man gerne vil, og sådan noget, eller hvad man siger. Men at fucking æde, altså sådan, folk er fucking for skruet op i hovedet, mand. Så det er da helt fint, at, okay, jamen du vil gerne æde. Hvis det er det, jamen du vil gerne æde, så ja, okay, fint nok, men du er kraftedme med sindssyg i hovedet. Ja. Men det var bare lige en ting, jeg havde tænkt længe over. Og så gik jeg med tanken om selv at blive spist. Og den gik jeg så rimelig væk fra igen, heldigvis. Da det ikke lige var noget, der... Hvad hedder det? Noget, jeg havde sådan skide meget lyst til. Nu ved jeg ikke, om jeg har... Det her, det skal blive taget. Det er bare, fordi jeg havde det fucking snæs, og ville hurtigt lukke det til. Men jeg ved ikke, om det er for højt. Eller om der kun skal være en blok over, og så... spejle, eller ikke spejle, glas hele vejen rundt. Jamen, det er for højt, det her. Det er næsten at bare... Ej, det er for, det ser for dumt ud, det der. Det bliver de der halve der. De der trin, dem kan man opvende på hovedet nu. Altså, det er så længe siden, jeg har spillet det, fordi det kom lige frem, inden jeg stoppede med at spille, at man kunne vende de der trin der om. Dem der, man laver. Eller, nej, det skal ikke være en halv en. De der, man laver. Men det kan man sgu da ikke, fordi så, hvis jeg sætter trinene her, så vil glasset gå. Jeg har ikke noget sand, så jeg kan ikke engang afprøve det. Nå, det venter jeg lige med. Jeg laver lige det her hele vejen rundt. Men ja, det er lige til dem, der ikke lige fatter, hvad jeg er i gang med at lave lige nu. Nu blev det meget mørkt. Jeg har godt med mad. Jeg er ikke noget til at lave. Har jeg ikke haft kul, når det er der, jeg brugt der. Nå, men det, jeg er i gang med at lave, det er, jeg kan ikke engang bruge gravel. Nu må jeg bruge det diorite, hvad fanden det nu end er. Ej, hul, det er hurtigere smad. Men jeg er lige i gang med at lave taget nu, til jer, der ikke kan se det. I hvert fald bare lige omridset af taget. Sådan her. Så har jeg ikke mere det. Prøv at det skal ikke stoppe mig. Nå ja, det kan man sgu da gøre sådan der. Åh, men altså... Så kan man jo sætte en der hele vejen rundt. Jeg prøver bare noget, altså jeg har ingen, altså jeg prøver egentlig bare lige nu at bygge, fordi nu er der jo kommet så mange forskellige blocks nye, så man kunne sikkert sådan, man kunne lave, førhen kunne man lave alle Minecraft, synes man selv, men nu kan man lave endnu mere, fordi at der er kommet af de der halve blocks og kvart og skrå og, ja, altså alle de der forskellige der, så jeg prøver mig bare frem, og så laver jeg det, som jeg ved, man kan. Det kan være, man kan lave det på en mere smart måde, men så må vi prøve at skrive det. Bare skrive det dernede, så jeg tjekker kommentarerne alle sammen, så I bare skrive, hvis der er et eller andet, så jeg tænker sådan, hvad fuck har en gang i den tart, mand. Jeg kunne egentlig også godt have lavet de der trapper her. Men problemet er, at hvis man laver en trap, så skærer den sådan der op her. Hvis man så lægger glas, så ligger den vel på midten. Der kunne da have været fedt, hvis den kunne ligge den her, men altså...
Nu prøver jeg bare at gøre sådan her, så vil jeg prøve sådan at lave et tag, der går sådan op en spids. Så jeg skal i hvert fald have fat i, hvad fanden man, det ligner en eller anden pony eller sådan noget. Jeg skal have fat i masser af træ. Kunne lade være med at fucking regne og sne. Her sneer det, og lige her regner det. Dumt. Men jeg skulle måske også have lavet to mere ud, men der er ikke plads herop. Jeg skal også snart have lavet en trap der. Åh, der er en creeper, man. Sygt nøjeren. Jeg hader fucking creepers, det er det værste. Jeg skal lige prøve at tjekke med tiden hurtigt igen. Sorry. 10 minutter. Så ja, okay. Jeg skal lige finde på en måde, hvordan at jeg skal sætte en alarm på min mobil. Sætte en alarm på min mobil, som der lige ringer, når det er, der er gået et kvarter. Fordi jeg vil gerne have den i hvert fald inden for det kvarter der. Fordi først jeg lavede, den var 13 minutter. Og det synes jeg er sådan, det er en fin nok længde, men jeg vil gerne nå et kvarter. Og den forrige jeg lavede, den var 18 minutter, det synes jeg er alt for langt. Så hvad hedder det, jeg prøver at se, om jeg kan ramme det der kvarter. Nå, nu er det ved at blive lyst. Men det betyder ikke, at de er væk hernede. Jeg ved faktisk ikke, om når det regner, om det stopper mig for at brænde op. Kan jeg ikke kaste